Hallo? Tak, fordi du er med. Jamen selv tak, og tak fordi jeg måtte være med igen. Det er jo, det er jo fantastisk. Det er det da. Helt bestemt. Hvad er der sket siden sidst? Jamen, jeg er jo kommet længere i min pædagoguddannelse, og lige for øjeblikket er jeg i gang med at sammen med min gruppe at skrive en opgave om det her med myndighedsbegrebet, og det her med dobbeltmyndighed og dobbeltsocialisering og sådan noget, som, hvad kan man sige, som vi som fremtidige pædagoger tit vil komme ud for, det her med, at du som pædagog har en hensigt med et andet menneske, og du så skal veje hensynet til, jamen, hvad er det menneskelige, men hvad fortæller din profession, der du skal gøre? Giver det mening? Det giver mening. Ja, så det er jo det er jo sindssygt spændende emne, men også meget, meget kompliceret. Det var det også lidt. jeg håber, jeg kunne gøre det sådan nogenlunde, hvad kan man sige, brugbart. Det synes jeg, du gjorde. Det var godt. Tak for det. Ej, men tak for, du med. Og i dag tænkte jeg, at vi skulle snakke lidt om det her med at blive voksen og flytte hjemmefra. Ja, ja, det kan du jo snakke med om. Ja, det kan jeg jo lidt. Glæder du dig? Det gør jeg. Jeg glæder mig rigtig meget til at flytte. Ja, det var på torsdag, du skulle flytte til Køge, ikke? Ja, det er helt rigtigt. Fedt. Jamen, må jeg høre, hvad for en stor lejlighed har du fået? Eller en etværelses, eller toværelses, eller? Altså, nu er det jo sådan, at lige nu bor jeg på et bosted, og det flytter jeg stadig. Du flytter bare over til andet bosted, som der er lidt mere mig, altså. Ja. Man kan sige, jeg nu har boet næsten 4,5 år på det her bosted, jeg bor på lige lidt endnu i hvert fald. Og jeg føler, at jeg voksede ud af hjemmet med, at jeg er blevet en af de ældste nu, altså, og de andre, de er jo yngre, men det er ligesom den der mere slags storebror for de andre, end at være en reel ven, kan man sige. Ja. Så det nye sted, der er alle sådan minimum 18 år, og ja, og så er det lidt mere selvstændigt, end hvad det er her. Så det tænker jeg lidt mere mig. Ja. Ja, fordi det er faktisk sjovt, du nævner det der med at flytte hjemmefra, fordi jeg hørte faktisk, på vej hjem fra uddannelsen der, hørte jeg en podcast omkring, det var godt nok så med, hvad kan man sige, med blinde og svagtseende, som også boede på bosted eller i familiepleje eller hjemmefamilier, ikke? Mm. Og det var også denne her med, at altså, hvordan du ikke som hvad kan man sige, altså barn anbragt uden for hjemmet bliver klargjort på samme måde, så du får faktisk, det den beskrev var faktisk, at du fik et kæmpe kulturschok, når det var, at du skulle gå fra det, der hedder børne- og ungeparagraferne til det, der hedder voksenparagrafer. Og det, den beskrev, det var for eksempel sådan noget med uddannelsesydelse. At du rent faktisk ikke må tage udenlands det første år, du er på uddannelsesydelse, og du skulle møde op til det, jobcentret siger til dig. Og det er jo noget helt anderledes end, hvad kan man sige, man har været vant til som 17 og under, ikke? Mm. Og det tænker jeg, at der også er noget, der kan berøre dig i forhold til det her med, at kunne jeg forestille mig, at når du så kommer på det her bosted, at der så lige pludselig er nogle ting, hvor du kan tænke, wow, skal jeg selv tage stilling til det? Altså, og det giver jo også nogle udfordringer, at personalet måske ikke er lige så meget på, som de har været på det bosted, hvor du er nu. Altså, det er kun en gisning. Jeg har ikke en skid belæg for at sige det. Det er kun en gisning.
Ja, men sådan, det går også godt forestille mig, du er helt ret i, altså. Det bliver har også Min ret. nabo. Min nabo kigger med. Ej, hvor sjovt. Hej, hej! Men jeg kan også bare sige, at det sidste stykke tid, hvor jeg godt vidste, at jeg skulle til at flytte i år i hvert fald, Ja. jeg begyndte at gøre mange flere ting som selv, altså. Og sådan sagt, ej, jeg giver ikke have den hjælp, selvom de har været meget flinke. Jeg skal ikke hjælpe dem med det her. Og sagt, nej, jeg lærer det selv. Ja. Jamen, og jeg tænker også, at hvad kan man sige, den her podcast beskrev nemlig også det her med, og det kan jeg jo snakke med om, i og med, at jeg er i gang med at uddanne mig til pædagog. Det her med, at vi som pædagoger og fagpersonale, socialrådgiver og sådan noget, skal blive meget mere fleksible med at ligesom også lade de unge og børn tage initiativet selv, og ikke bare lave det her curling noget, jamen vi vil noget med dig, og vi vil gøre, men være meget mere observante på, og ligesom lade de unge selv komme til ord, ikke? Og det giver jo også i forhold til dig, William, rigtig, rigtig god mening, med at, som du siger det der med, nå, men jeg kan godt høre, du tilbyder din hjælp, men jeg vil egentlig hellere selv gøre det, og så måske fejle, og så gøre det igen, og lykkes. Det giver jo rigtig, rigtig god mening. Ja. Det synes jeg også. Men lad mig lige høre, hvornår blev du voksen? Jeg tror, jeg var 5. Jeg tror, at lige nøjagtigt det der med, hvornår jeg blev voksen, det tror jeg er det er sådan lidt en lost case, William, fordi jeg tror altid, jeg har været voksen på en eller anden måde, fordi jeg lærte jo meget hurtigt af, at de voksne, der var i mit liv, ikke var voksne, og så måtte jeg jo, hvad kan man sige, selv være voksen. Og det har der nogle gange, hvad kan man sige, udfordret mig på den måde, at jeg, hvordan fanden forklarer man det? Kan du huske, at du beskrev i den der live, hvor du beskrev, at du havde det rigtig dårligt, fordi at du var midt i sådan en proces omkring det her med at skulle flytte og gik det nu i orden og sådan nogle ting. Og man kan sige, hvis man prøver at vende den om 360 grader, så ligesom sige, jamen da jeg var barn og ung og så ældre endnu, og nu sådan lidt halvgammel, så har jeg, tror jeg egentlig bare, jeg har udviklet på de ting, jeg synes var vigtige. Og det tror jeg gør, at når folk siger, nej, men jeg er bange, så står jeg sådan lidt og tænker, jeg ved godt, hvad ordet betyder, men det er svært for mig at forholde mig til, fordi, hvad kan man sige, angst og frygt og at være skræmt over noget, eller være bange for noget, er jo aldrig nogensinde en luksus, jeg har haft råd til at have i mit liv. Det eneste, jeg har haft råd til at have, det er at finde ud af, jamen, hvordan overlever jeg bedst muligt, og prøver at have mig selv med, så godt som det nu kan lade sig gøre, med den barndom, jeg har haft, ikke? Og ungdom og voksenliv, fordi det er da, hvad kan man sige, jeg plejer at beskrive det sådan, at det er da ikke noget, jeg vil byde min værste fjende, og det siger jeg ikke så lidt, fordi dem har jeg ikke nogen af. Hvem er alderen? Er det ikke en fjende? Nej, jeg vil egentlig sige, alderen er jo, alderen er bare et udtryk for, man bliver, før var jeg ung og smuk, nu er jeg bare meget smuk og meget klog. Så, men jeg skal for øvrigt også lige huske at sige, at jeg er jo ved at lave min garage om til, hvor jeg så kan holde fysiske foredrag.
Og det første fysiske foredrag, jeg kommer til at holde på min private adresse, det er den 15. juni kl. 19. Det er en tirsdag. Ja. Og jeg er jo bosiddende i Rødovre. Jeg skal selvfølgelig nok lige skrive adressen til dig, sådan, så du kan skrive det i et opslag. Hvis det nu, der var nogen af vores følgere, som tænker, hende der kejlen derude i Rødovre, hende kunne vi godt tænke os at se sådan i levende liv. Og så skal man være meget velkommen til at koste. Det koster kun 30 kroner at komme ind til sådan en foredrag. Så det kan man jo sige, det er jo noget, der er til at betale, kan man sige, ikke? Helt klart. Så det, jeg skal nok lige skrive det til dig, og så kan du lave et feed-opslag med det, hvis det er, du tænker, at det kunne være interessant for nogle af dine følgere, og inklusiv dig selv også selvfølgelig, hvis du har lyst til det. Du er også meget velkommen. Ja, det kunne godt være, altså. Ja, jamen, altså, det ville jeg da synes var, at det ville da være vildt fedt, hvis du havde lyst til at komme. Ja, nu skal jeg lige se, det er en hverdag, kan man sige. Ja, jamen det er det. Altså, og det er jo også noget igen med, hvordan med skole og sådan nogle ting, ikke? Så det, men det finder du ud af, hvordan det passer ind i din hverdag. Det skal jeg nok gøre. Det kigger jeg lige på. Ja. Det er mega fedt at lige se dig i levende liv, som du selv siger. Ja, og i lige måde, det er jo det der med, at man kigger på hinanden bag en skærm, ikke? Og det har vi jo gjort nogle gange efterhånden, kan man sige, ikke? Ja. Yeah. Men bare det der med at få et fysisk ansigt på, det giver noget helt andet. Mm. Og så kan man jo også se, at jeg sidder jo ikke stille under sådan et foredrag. Jeg hopper jo rundt. Altså, du kan jo se, hvordan jeg hopper rundt med telefonen nærmest, ikke? Ja, det kan jeg godt se, du bare. Ja, altså, jeg er jo ikke til at holde i ro på 20 tynder land, jo. Det er jo frygteligt. Mm. Men du siger, du var med uddannet til pædagog. Mm. Det er mere en interesse spørgsmål, det her. Hvad er du så gerne arbejde med inden for pædagogfaget? Ja. Ja, det er faktisk et godt spørgsmål, fordi da jeg startede på pædagoguddannelsen, der var jeg helt overbevist om, at for det første, så når jeg skulle vælge specialisering, så skulle jeg vælge det, der hedder social special. Det vil sige, så skulle jeg ud og arbejde på bosteder med utilpassede unge. Ej, undskyld, William, men det hedder det i folkemunde, eller også på uddannelsen, ikke? Og udsatte unge og voksne og i den dur. Men jeg vil faktisk sige, nu har jeg lige valgt specialisering, og jeg har ikke valgt social special. Jeg har valgt vuggestue. Vuggestue? Mm. Og så kom jeg sådan til at tænke lidt over, jamen, hvorfor har jeg det? Så kom jeg til at tænke på, okay, hvornår var det, at jeg blev ødelagt som barn? Det gjorde jeg, da jeg var 3 år. Og hvis jeg skal kunne gøre en virkelig forskel, så er det jo allerede på vuggestueplan, du skal begynde at sige, jamen, hvad er det for nogle mekanismer, der går galt? Hvad er det for nogle indsatser, der skal til? Og indsatser, det koster penge. Og er der noget, jeg ved noget om, så er det indsatser, og så er det penge. Så jeg tænker, jeg vil være sådan en pædagog, der kommer ud og siger, hallo, altså prøv lige at høre her, den der familie, de kan altså ikke nøjes med den der hjælp. Hvis de ligesom skal lykkes, hele familien, og hvis barnet ligesom skal komme ud og kunne være en god og givtig og sund samfundsborger, så er vi nødt til at gøre det, der er nødvendigt, fordi er der noget, jeg har opdaget, både i mit luderliv, men også igennem mit exit, så er det, at alle de der ting, vi siger, at vi har et velfærdssamfund, og vi har de her indsatser, de virker og sådan noget. Det gør de ikke. For det første, vi har ikke et velfærdssamfund. Vi har en konkurrencestat. Og der har vi nogle konkurrencestatsvindere,
Og nogle konkurrencestatstabere. Og jeg er selv en af de der mega konkurrencestatstabere. Fordi jeg taler ikke det der sprog, hvor jeg kan gå op til kommunen og sige, ja, nu skal du bare høre her, jeg skal altså have kontanthjælp, fordi... Når jeg kommer op, og så er der nogen, der siger til mig, at du skal lige udfylde de her 27 skemaer, og så skal du også lige gøre sådan der. Så står jeg og tænker... Og så går jeg. Fordi det bliver alt for indviklet. Mm. Og er der noget, jeg har fundet ud af, så er det, at enkelhed og guidning og hjælp, og altså det her med at blive taget i hånden og sagt, prøv at høre her, nu gør vi det her sammen, og jeg viser dig det, og så når jeg har vist dig det, så kan du selv. Mm. Og det tror jeg bare, at vi vinder meget mere som samfund ved at kunne lave nogle indsatser, der virker meget tidligere. Fordi jeg prøver lige at putte nogle tal på. Yes. Hvis du laver en indsats i vuggestuen, så koster det, hold lige fast, 14.000 kroner om måneden. Hvis du laver en indsats i børnehaven, så koster det 40.000 om måneden. Hvis du så laver en indsats i teenageårene, hold lige fast, så koster det 100.000 om måneden. Hvis du så venter til folk er lige så sådan nogle gamle idioter som mig, så koster det, hold lige fast, 175.000 kroner om måneden for indsatsen. Og hvorfor gør det det? Det er fordi, skaden er sket. Giver det mening? Det giver mening. Ja, og det der, og jeg skal altså lige have den her jakke af. Puha, jeg fik lige taget sådan en meget stor trøje på. Det var bare fordi, det lige skulle regne der, hvor jeg var. Det var da også noget mærkeligt noget. Nå. Og man lige vendte sig til, det var 45 grader og solskin og alt muligt, mand. Men vi har nu haft en kæmpe tordenby. Nu er der ikke noget. Er der, nej, sådan har der... Jeg tror ikke, det regner her hos os. Nej. Men det er også bare, altså, det, sådan er det jo. Det er jo så forskelligt med vores vejr, ikke? Ja, det er bare lidt sjovt, at vi bor så tæt på hinanden lige nu. Men, det har lige regnet, men nu er solen fremme igen, så nu er det fint nok. Nå, men der er ikke sol her, til gengæld. Nej. Nå, men det var sådan en lille tal. Det er heller ikke, fordi at jeg sådan kede jer med statistikker og sådan noget. Det var bare for at fortælle, at der er altså en forskel på, om du griber ind, eller ikke griber ind, men om du går ind og laver en, det der hedder, det hedder i pædagogsprog, hedder det en tidlig indsats. Og jeg tænker bare, tænk hvis nu, hvis vi tager mig som eksempel, ikke? Tænk hvis nu, at der var nogle voksne, men det var jo ikke moderne dengang at lægge mærke til børn. De var jo bare sådan nogle, der løg og sådan noget, ikke? Det har jeg jo fået at vide masser af gange. Men tænk hvis nu, der var nogle voksne mennesker, fagpersoner, som havde set mig. Og havde set, okay, der er noget her, der er galt. Hvad kan vi gøre? Hvad kan vi sætte ind med? Tænk hvis nu, jeg var kommet væk hjemmefra meget tidligt og kommet i en rigtig god familiepleje. Var jeg så blevet luder? Det kan man jo tænke over, om jeg måske var. Det tror jeg ikke, jeg var. Så tror jeg måske, at jeg havde fået nogle andre værdier og nogle andre dannelsesmønstre, end jeg gjorde ved bare at blive ladt i stikken hele tiden og bare få at vide, jamen det er også bare fordi, du er fuld af løgn, og det, der er ikke nogen, der tror på dig, fordi du er bare sådan en, du er bare sådan et barn, der larmer. Altså, og jeg kan lige prøve at komme med et eksempel. Jeg var inde, og vi var ved at skrive den der opgave på pædagoguddannelsen. Og der var vi inde og interviewe inde på Reden inde i København, som jo er sådan et sted for kvinder, som er helt, altså gadeprostitueret, som er helt nede på samfundets bund, ikke? Og der er den socialrådgiver, vi snakkede med derinde, hun sagde, så siger hun, prøv at høre her, siger hun, vi har en bruger, som da jeg startede, der kom hun ind, og hun råbte, og hun skreg, og hun gjorde, og så siger jeg til hende,
som socialrådgiver, så sagde jeg, prøv at høre her, jeg kan godt høre dig, jeg kan godt se dig. Og når det er, at du råber så højt og har gjort det i så mange år, så må det være, fordi du har noget at fortælle, som ikke er blevet hørt. Og jeg kan godt fortælle dig, jeg vil meget gerne snakke med dig, men det bliver ikke i dag. Det bliver ikke i det der leje, toneleje, så jeg vil gerne snakke med dig, men det bliver noget helt andet. Og på et helt andet tidspunkt. Jamen, Jakob, du har da fuldstændig ret. Jeg har da været luder, og jeg taler pænt, og jeg er da en bums. Jeg har en bums på ryggen. Så du har fuldstændig ret. Det er fordi, der er nogen, der lige er sådan tydeligt har synet, at du skal holde kæft og alt muligt. Jeg tror, det er derfor, han skriver, Jakob, siger du, at hører det. Nå, og så er der en, der hedder skrevet, dum er du. Ja. Hvad gay? Er det, om jeg er bøsse? Nej, det er jeg ikke, men altså, jeg kender rigtig, rigtig mange homoseksuelle. De er faktisk nogle af mine bedste venner, inklusiv William, så altså, jeg kan kun sige, ja. Men altså, fed respons, fordi at man kan jo sige, nogle af dine følger, de pointer jo lige nøjagtigt, hvad jeg er. Altså, det synes jeg er fedt. Men der er også nogen, der siger, at du skal holde kæft og alt muligt. Det synes jeg ikke, det skal sige, altså. Nå, nej, men ved du hvad? Det er det der med, når, altså, jeg er sådan en type, jeg snakker meget, og det får jeg tit at vide. Det er sgu okay. Jeg har sgu tit fået at vide, at jeg skal holde kæft, og jeg har ikke lært det endnu. Ja. Hvad er det? Er du en dreng? En, der spørger dig om. Nej, det er jeg ikke. Altså, det har jeg aldrig fået skyld for. Men ja. Jeg tror, jeg er en pige. En kvinde. Hedder det en kvinde? Ja, det gør det vel. Det hedder en kvinde. Jeg er en kvinde. men hvad hedder det? Ja, så har jeg lige et spørgsmål til dig. Nej, men altså, du mener, Niklas, du spørger om jeg er en dreng, så ja, jeg er en dreng. Det er det. Nå! Det er dig. Nå, ja, der er en, der spørger, hvad det var, der gjorde, at jeg blev prostitueret. Jamen, det var fordi, at jeg har levet i en barndom med mange seksuelle overgreb. Og så de valg, jeg tog, gjorde jo bare, at det var meget naturligt for mig. Jeg tænkte egentlig ikke over, at om det var en vej, jeg tog. Det var bare, at det jeg er blevet oplært til, det jeg har altid har fået at vide, det er, at jeg var god til at lave blowjobs, jeg var god til det med mænd, jeg var god til at sælge mig selv. Og det gør jo så, at det var derfor, jeg ligesom holdt mig selv fanget i prostitution igennem 35 år. Og i dag, der kan man jo sige, at jeg har jo den der profil Luderliv, som... Nej, det gjorde jeg ikke. Jeg blev ikke knippet i røven. Det er så noget af det eneste, jeg aldrig har solgt. Det lod jeg nogle andre om. Der skal kun noget ud, der skal ikke noget ind. Men jeg tænker, at det her med at blive voksen, som du refererede til i starten af emnet var, ikke? Ja. Der tænker jeg, at jeg blev jo meget hurtigt voksen. Hvor at jeg kan jo se, at nogle af de steder, jeg har været i praktik, der er mange, som ikke er voksne.
og mange, som stadigvæk i en meget sen alder er afhængige af, at enten deres pædagoger eller forældre klarer alting. Og der tænker jeg da bare, det kunne da være rigtig fedt, at hvis man som bosted eller som samfund tog det lidt mere alvorligt, det her med at ligesom sige, at man også havde et ansvar for ligesom at give de unge mennesker nogle redskaber til at kunne ture og springe ud i flere ting og forlade deres comfort zone, ikke? Åh, tak. Jamen, ved du hvad? Jeg tænker, at du har nogle sindssygt seje følgere, som bare spot on. Altså, dumme kommentarer, bum, dem finder vi os ikke i. Dem der følger, dem kunne jeg godt låne lidt af. Men jeg tænker, det er ironisk men det der, du skal tage det langsommere. Ja, det tænker jeg også. Jeg prøver virkelig, for ellers så kan det nogle gange gå meget stærkt. Ja, det bliver lidt sådan en rap, man får. Ja, nogle gange. jeg kunne godt tænke mig at prøve at høre, det nye bosted, du skal flytte til. Ja. Hvad tænker du bliver det fedeste, og hvad bliver den største udfordring for dig? Det fedeste bliver nok at bo med nogen, der er jævnaldrende og være lidt mere selvstændig, end hvad jeg er her, kan man sige. Det er nok det, der bliver det fedeste. Lidt. Ja, og jeg tror ikke, der bliver nogen udfordring, sådan ligefrem, hvad føler jeg, at styr på det meste, eller kan det meste selv, eller sådan nogen der. Men jeg tror, det... Hvad siger du? Skal jeg fortælle dig, hvad udfordringen bliver? Ja. Det er det der med, når man begynder at pakke op af kasserne igen, så tænker man, nej, hvorfor pakkede jeg den der ned? Ej. Ja. Ja, men jeg tænker også, det der med at savne familie, flytter lidt længere væk fra dem, og ja. Gamle unge på det bosted, der bor på nu, og personale der, for nu har jeg boet her i 4,5 år, som man kender dem rigtig godt efterhånden. Ja, men okay, der er jo ikke nogen, der siger, at du ikke må besøge dem. Nej, nej, det er nemlig rigtigt. Jeg har også allerede aftalt det med mine kontaktpersoner her på det sted, hvor nu er vi skal i Tivoli her i juni måned, bare lige fordi vi ikke rigtig får ligesom lavet en afslutning, kan man sige. Fedt. Jamen, hvor er det godt. Altså, ja. Altså, kender du det der, da du fortalte i din story, at du skulle flytte? Jeg blev sgu simpelthen så glad på dine vegne, altså. Det var... Det var virkelig, det har også været et stykke tid undervejs. Ja, det har det været svært. Men når ja. Der er et spørgsmål, hører du det jo? Ja, og bare husk, at det er med punktummer imellem. Altså punktummer imellem hvert bogstav, fordi ellers må man jo ikke hedde det her på Instagram. Men jeg tror også, det var sådan, mener du det rigtige navn? Ja, det er det, det er det. Til profilen, jo, fordi det er jo det, jeg har levet. Jeg har jo levet luderliv jo så der er ikke noget, negativt i det ord for mig. Mm. Altså, jeg ved jo godt, at samfundsmæssigt er det, hvad kan man sige, det er jo et ord, som sådan bliver brugt i flæng og meget beskidt, men for mig, der er det jo bare det ord, der beskriver det liv, jeg har levet. Altså, det giver meget god mening for mig. Mm. Jeg ved så ikke, om det gør det for andre, men det er jo så også... De har jo heldigvis ikke levet mit liv, ja. Kan man sige. Det tror jeg, det er rigeligt, at jeg har levet det. Så der er en, der spørger, om du fik meget pik? Ja, det må man sige. Det er det, jeg har levet af, så ja. Det må man sige. Så er der en, der prøver at skrive noget kommentarer, om det er sådan, man staver til det på Instagram for jer. Nu skal jeg lige prøve at se. Hvor blev den af? Men kan jeg godt se det? Jeg vil sige, det ser rigtig nok ud. Ja.
rigtigt ud. Og så, altså, og så hedder den bare lyder lige så underscore Marlene, fordi det er jo så mit fornavn jo så. Så ja. Ja. Så var der en, der spurgte, hov, hvor er nu det for noget, det der? Der så var var der noget. En, der spurgte, fik du pik af gamle mænd? Ja, altså både af unge og gamle og midalderne og nogen på 22 og 33 og 44 og 55 og 65 og ja. Ja, det gjorde jeg. Har du ikke børn, du stoppet med prostitution? Hvornår jeg stoppede? Ja, om du er stoppet. Ja. Jeg stoppede i maj 2014. Der havde jeg min sidste kunde. Det er så kunne jeg ikke mere psykisk. Ja. Så var det ligesom om, så måtte jeg finde på noget andet. Så nu fortæller jeg bare om mit luderliv, kan man sige. Det er jo også meget spændende. Det er det, det er spændende at høre på. Det kan I jo se, høre i den anden episode. Det er episode 23. Ja. Det er du meget mere om, at dit luderliv i hvert fald. Ja, altså, og vi kan også, altså, hvis dine følgere synes, det kunne være interessant, så kan vi godt aftale, at vi laver en til, hvor jeg fortæller gerne om det igen. Altså, fordi det er jo det der med, at det har en relevans. Det hænger jo sammen med rigtig, rigtig meget. Det har jeg jo bevist mange gange. Det har du helt ret i. Men altså, vi skal lige spørge, om nogen, der er stemning for, at vi laver en ny episode med Lyderliv om hendes, hvad man siger, karriere, skulle jeg sige. Om mit luderliv med luderliv. Ja, det er Har I lyst til det? Jeg kan ikke lige... Det lyder som, du gerne vil se noget, ja, når du vil se AGF. Så, altså, jeg er fan af Viborg. Viborg? Ej, ved du, det er en af mine følgere rigtig glad. Så du den der video, jeg lagde op, der, ved du, hvor der nogen sagde mit navn? Ja, så jeg bare. Det gav ingen mening, altså. Nej. Fuldstændig ret i. Ej, hvor fanden. Hvad hedder det? Altså, du kan jo prøve, altså, du kan jo gøre det, at du, det kan vi jo begge to gøre, vi kan jo prøve at lave en story, hvor at det er det der med, at man kan lave en mening. Ja, det har jeg jo lige fundet ud af, man kan lave sådan nogle meningsmålinger. Ja. Men det er ret smart, fordi så får man jo procenter på, hvor mange der synes, at man skal lave en live, og hvor mange der synes, at man ikke skal. Mm. Det er jo... Ja, men noget af det, jeg nogle gange med en enkelt gang med mine følger, det var sådan, for at lægge det helt rigtige tidspunkt, den der live, det er sådan at spørge, hvilken dag først, hvilken dag mandag eller tirsdag, og så bagefter spørge, skal det være kl. 18 eller kl. 19, sådan det var jeg sikker på, at der er flest, der ser med. Ja, altså, der har jeg fundet ud af, at når man går ind og trykker på ens følgere, for eksempel, dem der følger en, ikke? Ja, ja. Så kommer der sådan nogle skemaer frem, og der har jeg fundet ud af, at der kan jeg simpelthen gå ind og se, hvornår dem der følger mig er mest aktive. Og det er så åbenbart enten kl. 18 eller kl. 19. Og det er derfor, jeg sådan prøver, når det er, jeg skal sådan planlægge en live, så plejer jeg sådan at gøre det der, og så laver jeg sådan en story, du ved, med en nedtælling, fordi det synes jeg er rigtig fedt. Så kan man se, når nu der er så lang tid til, og nu, altså, og så skal jeg så bare lige blive bedre til at huske at dele den. Men ja, det er så, hvad det er. Ja. Yeah. Men det virker jo som, der er stemning til, at vi laver en episode med dig igen, hvor du fortæller om dit luderliv. Jamen, det gør jeg gerne. Altså, det vil jeg rigtig gerne. Og jeg tænker jo også, at du kan jo så gøre det helt frit, at du kan jo, du kan jo gøre, ligesom du gjorde sidst, at prøve at skrive, at de skal stille nogle spørgsmål på forhånd, og også meget gerne, altså i... næste, eller den episode, vi så laver i en snak om livet der,
Og så, altså, og så hvad hedder det, så kan jeg jo gøre det samme til mine følgere, og ligesom sådan så, at der kommer lidt, hvad kan man sige, fra begge lejre, ikke? Ja, så mere sådan, de kan spørge dig om nogle andre ting, eller hvad? Ja, lige præcis, fordi at det, jeg har opdaget, det er, at du har nogle, du har mange unge følgere, som er lidt mere på med det her med at stille spørgsmål og komme med kommentarer og sådan noget. Der har jeg opdaget, at dem, der følger mig, de er sådan mere til bare at lytte. Ja. Yeah. Og det er jo lige så værdifuldt, kan man sige. Jeg lavede et feed-opslag her forleden dag, hvor at jeg havde taget et billede af en karpe. Det er sådan en fisk, sådan en rød karpefisk. Og det er blandt andet dem, man kan fodre ind i Tivoli. Mm. Og så på et tidspunkt, der havde jeg en kunde, som kom hos mig fast en gang om ugen. Og så lige pludselig, så kom han ikke i 4 måneder. Og det er lang tid, når det er et menneske, der er kommet fast 1 til 2 gange om ugen, ikke? Mm, helt klart. Og så lige pludselig, så kom han igen. Og så siger jeg til ham, hvad, har du været syg, eller har du været udenlands, eller et eller andet? Så siger han, nej, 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 siger han, men jeg skal nok fortælle dig det, når vi får tøjet af. Nå, okay, siger så. Så kommer jeg så ind, og så ligger han jo så der med stiv pik og håret tilbage. Og så siger jeg til ham, hvad er det, jeg skal se? Så siger han, du kan ikke se det i den her dæmpede belysning. Du er nødt til at hvad hedder det, skrue op for lyset. Så gik jeg jo hen, og så skruede jeg jo op for volumen på lampen. Der var sådan nogle lysdæmper på. Ikke? Det er der altid på bordeller eller massageklinikker, eller hvad det hed. Ja. Men, og så kunne jeg jo så se hans pik. Og så havde han fået tatoveret, jeg lyver ikke, han havde fået tatoveret en knaldende postkasserød, sådan karpefisk. helt ned fra pikhovedet, og helt ned til roden. Ej, okay. Og så kiggede jeg på ham, så siger jeg til ham, undskyld, jeg spørger, gjorde det ikke ondt? Så siger han, hvorfor helvede tror du, jeg ikke har været her i 4 måneder, mand? Er du sindssyg? Jeg har ikke kunnet få stiv pik på, bare jeg skulle pisse, gjorde det ondt. Ja. Og så han købte altid en time eller halvanden time, ikke? Ja. Og så kom vi jo til at snakke om, hvorfor det så var, at han havde fået lavet den der fisk på dilleren der, ikke? Og så siger han, ved du hvad, det er simpelthen, han havde været på bytur med gutterne, og så var de jo blevet stand og stive, og havde fundet ud af kl. 2 om natten, at nu skulle de tatoveres. Og så var der en af de her gutter, som så kendte en sådan en tatovør, som de fik til at åbne hans biks nede i Istedgade. Og så skulle de ned og tatoveres, og så havde de udfordret ham her, min tidligere kunde der, til at han turde da ikke få lavet sådan en fisk på John Dillermand der. Og det skal jeg så lige hilse og sige. Det gjorde han. Ja. Yeah. Yeah. Men det så meget fancy ud, når det så var, den var der var hejsning på flagstangen, så ja, så meget meget dekorativt ud. Ja, yeah. Lad det lige være ordene for nu, altså. jeg skal nå, så jeg har ikke til meget mere tid at snakke med dig, men det var hyggeligt at snakke med dig. I lige måde, og have altså. Det godt. Vi snakkes ved en anden episode. Ja, så følg med på min profil, hvis det hvis TV, når der kommer en ny episode, hvor vi kan høre om luderliv med luderliv. Det er en aftale. Vi ses. Det er det. Hej. Hej.